Ja, og det her, det er så vores nye træterrasse, som jeg har knoklet med. Og endelig er den blevet færdig, og jeg er rimelig stolt. Den er blevet lidt større end den gamle terrasse, og jeg har lavet nogle små detaljer, som det her lille toilethul. Hvis man ikke kan nå op på første salen, når man skal lave pølser, så kan man jo lige sætte sig her. Jeg har også fået lavet fin udskæring til den fine rose, der fik lov til at overleve. Og der er også kommet en lille swimmingpool. Og læg mærke til kronen på værket. Et lille plateau i sådan cirka en halv meters højde. Med meget, meget fint låg, som gemmer på en masse ravelse. Det her kan man jo bruge til at for eksempel save på. Man kan også bruge det til at have en lille grillstående, eller man kan bruge det til at hoppe ned i den store swimmingpool. Ja, alt i alt, så er det her den flotteste terrasse, jeg nogensinde har lavet, og nok også den eneste.